hiv, eller hvad? Nej. Det er bare det, jeg har. Nej, det er jeg ikke. Hele min tilværelse består jo af det, at høre med lidt sygdom. Men for mit vedkommende, der er jo ikke nogen, der er jo ikke noget liv. Nej, der er heller ikke noget liv hos mig. Så hvorfor skal alting handle om dig? Fordi... Hvorfor handler det aldrig om mig? Jo, det gør det da også. Hvornår? De har meget med det stress og psykisk, og jeg ved ikke hvad. Men mine ting det har da ikke noget med det at gøre. Vel? Jeg er den stærke, og du er den svage, når der sker sådan nogle ting. Du er så meget inde i dig, andre ikke forstår dig. Forstår du andre? Hvad tror du? Nu bliver gamle dårlig igen. Det bliver jeg ikke. Desværre. Det er sørgeligt for de to mennesker der. Jeg skulle da selvmordstro. Det er ligesom himmelrummet, det er også uendeligt. Det er også derfor, vi bliver forstand, når vi kigger op i himlen. Hvad sker der deroppe? Det kan man stoppe på det. Det gør det. Det er det samme. Nej, nu har vi hørt på det her. Hvornår er der en